Lige bag Danmarks Medie- og Journalisthøjskole har Basecamp slået døren op og budt de nye indflyttere velkommen i den spritnye bygning. Basecamp fik sat bygningsprojektet i gang i sommeren 2022, og her der blevet opført både fitnesscenter, biograf og lejerne. Men selvom byggeriet nu har været et år undervejs, er det hele ikke blevet færdigt. Se selv her.